Satan, hvad der glat her, mand. Jeg kan godt se, der er sgu gang inde der. Det der har jeg ikke set. Bare rundt. Bare op i sammen. Så er der bare sammen med på arbejde. Det presser, kan du se. Så bare op i sammen her. Det kan lige være træt. Det er fint, og du har præt på den, kan du sige. Ja, der er gang inde. Så prøver du at finde den hen mod mig. Op i sagt, det er den der cement. Det er den der cement. Nej, den er sgu ikke træt endnu. Der sidder... Karsten, på den. Så hænger du med mod mig. Rolig. Det tager bare en tur, men jeg er bare rolig. Ja, den er sgu ikke sådan lige at... Det er stangen her. Jeg kommer væk fra røven. Så prøver vi en gang mere. Stille og roligt. Jeg sidder bare roligt. Så kører du med ind i den nye båd. Stille og roligt med fart på. Bare kør med ind. Kør med ind. Kør lidt længere ind. Bravo. Hold da kæft, mand. Hold da kæft. Det er sgu... Skal vi helt op? Sådan på video. Ja, ja. Der er en filmet. Hele chancen blevet filmet. Så... Hold da kæft. Tillykke med det.